Per, velkommen på mit picnic-tæppe. Mange tak, Peter. Ja. Jeg har taget lidt vand med, og jeg har et spørgsmål. Jeg har en færøsk vand, og det vi her i Danmark kalder for dansk vand. Italiensk dansk vand. Ja, italiensk dansk vand. Hvad for en vil du helst have? Jeg vil meget gerne have den færøske. Vil du? Ja. Nå, okay. Fordi, Hvis det er okay. Jamen det er okay, så tager jeg den danske italienske vand. Paul Jonsson with a masterful performance from the Faroese swimmer. Surely the best ever swimmer Faroese have ever produced, the Faroe Islands, and that is a super performance. 15:07.76. Altså, jeg sidder bare og kigger på dit skæg, ikke? Du svømmer vel ikke med det skæg til OL? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Min kone kan i hvert fald godt lide, at jeg har skæg. Hun kan godt lide det der? Ja, det. Okay, det ser også flot ud. Tak. Skal jeg den her på? Ja, det skal du. Den er også flot. Den er meget hurtig. Når du skal til OL, ikke? Smører du dig så ind i olie eller et eller andet, så du ser rigtig sådan glinsende ud? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Det er fuld fokus på resultater. Alt det andet, det... Altså, jeg vil bare lige sige, jeg har jo svømmet konkurrencesvømning, da jeg var omkring 10 år. Så må vi se, hvor meget er... Pas på! Ja. Altså, du er fra Færøerne, men du stiller op for Danmark til OL. Ja. Hvorfor stiller du ikke bare op for Færøerne? EUC-regler, altså Okay. olympiske komité, de anerkender ikke Færøerne som nation. Nej, okay. Så det er strengt talt ikke muligt. Nej. Men vi må ikke sprænge på hovedet her. Nej, det tror jeg ikke, det er muligt. Nej, det vil godt blive ikke sprænge på hovedet. Er det koldt? Det er lidt koldt. Du har simpelthen fået et bassin opkaldt efter dig. Ja, i min hjemby. Ja. Den første 50 meter bassin på Færøerne. Hvad hedder det på færøsk? På færøsk hedder det Palsut. Hvad betyder det? Noget med dit navn? Ja, Palshal. Palshal? Ja. Ja, det lyder meget godt. Ja, det ligger godt på tungen. Ja. Jeg synes altid, at svømmere de har utrolig flotte overkroppe, ikke? Tak, Peter. Jamen, det var så lidt. Du skal... Lad os lige skåle. Det bliver så varmt her på tæppet. Gjorde du dig umage? Ja, lidt. Ej, jeg svømmede stærkt til sidst. Kan man egentlig blive for stor som svømmer? Ja, det kan man. Ja. I hvert fald i de løb, jeg svømmer, Ja. de der lange distancer, så hvis man har for mange muskler, så bruger de for meget energi. Okay, ned igen. Nu skal du stå op og lære dig med din overkrop igen. Yes! Tak for det, og held og lykke. Mange tak. Altså, hvad hvis du vinder i Rio, ikke? Hvis du vinder, skal de jo spille den danske nationalmelodi. Har du lært noget med? Har du øvet dig? Jeg har ikke øvet mig. Det har jeg ikke. Men hvis jeg vinder, så det er måske det samme som Leicester vinder Premier League. Ja. Men hvis det kommer så langt, så skal jeg nok få et lynkursus, tror jeg. Ja. Skål. Tak.